Men nu filmer jeg dig altså. Nej vel? Hvad vil du tro? 2,5 meter eller sådan noget? Fik du ridser på maven? Nej, så er det sgu ikke dybt nok. Jeg vil sige, så er der sådan lige... Så er der ikke alt for meget vand, hvis det er sådan, du får ridser på maven. Så er det sådan med, at så skal det nok ikke være højere op fra. Nej. Så er du lige tæt nok på, Lars. Det er du godt nok. Så er du fordi der er mange, der har brækket nakken på det der, du. Okay, tak skal du have for det her.